Altså, eventyret om Fjern og Rosen er historien om den unge konge fra det smukke land, som på trods af, hvad han egentlig må, så bliver han ved med at høre de gamle historier om fuglelandet. Og han har en fornemmelse af, at der er en eller anden forbindelse, men der er ingen, der kan fortælle ham det, fordi at der, hvor fuglelandet før lå, der ligger der nu en sump. En giftig, uigennemtrængende sump, som ingen kan trænge ind på den anden side af. Alligevel så tager han derned på et tidspunkt, og han overnatter der. Og næste morgen, der kommer der en fugl flyvende ud igennem tågen, og fuglen forvandler sig, for det er nemlig det, folk i fuglelandet kunne. De kunne forvandle sig fra mennesker til fugle. Og det er den unge prinsesse Ea, der er datter af påfugledronningen. Og hun er kommet for sammen med kongen at finde en gammel spådom, som hvis de kan få læst den, så kan de få sumpen til at forsvinde, så de kan leve sammen igen side om side i det smukke land og fuglelandet, som de gjorde, før sumpen kom. De finder også spådommen. Men kongen gør noget, han ikke skulle have gjort. Så Ea, hun forsvinder. Og så må kongen ud og se, om han kan finde hende igen. For det er nemlig sådan, at hvis de ikke får tydet spådommen, så vil dybets dronning ødelægge fuglelandet og alt, hvad de kan der. Og i fuglelandet, der kan de alt med sang og musik og fortælle historier og lave billeder og sådan noget. I det smukke land, der kan de alt det der med at holde jorden, holde landet rigtig fint og ordentligt og plante træer i lige rækker og sådan noget. Men de to lande har rigtig meget brug for hinanden. Så det er så kongens opgave at finde ud af, hvordan han får befriet Ea, fordi dybets dronning har taget hende.